den sidder vi ikke. Vi vil gerne bare have svært at gå lidt her. Ja. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Prøv at se, man må ikke æde den ind i øjet. Det kan den ikke. Vel, man kan æde ved siden af. Åh, han kniver den, at den skør. Det kan være, det klør lidt. Prøv at se, skal vi prøve en dag? Skal vi se, om det kan blive klør lidt? Vil det blæse lidt hernede? Det kan være. Kender I ikke det? Prøv at tænke, hvis man slet ikke havde nogen hænder, man kan knuse med. Det var da også træls. Det var da godt, hun kan lide dig, hva' Tobias? Der står lige nogle tæller. Ej, vi er ikke bange for den. Ja, ja. Oh, kan lige se, nu siger den hej, Tobias. Ja, så kan du lige sige high five. High five. Og den vil lave high five med dig. Ja. Mm. Man skal ikke stikke fingeren ind i næsen og munden, fordi hvis nu de ikke kan lide det, så kan det være, at de ikke gør sådan. Oh. Der er ikke nogen, der piller ind i din næse, vel? Hvordan var det nu, du sagde? Den hvide, det er Mio. Ja. Ja. Det herovre, den som Tobias står i, ja, det er Mio. Hej du. Og det her, det er Mia. De havde også engang en medhjælper hjemme i vokskolen, der hedder Mia. Men de ligner ikke hinanden så meget, vel? Nej. Nej, det synes jeg heller ikke. Det tror jeg heller ikke mere, som synes. Og se nogle flotte, lange øjenvipper, den har. Har du også øjenvipper? Hvor er de henne? Hvor er øjenvipperne henne?
Ja, måske de sover inde i huset. Jeg ved faktisk, de går faktisk herover. Derinde har de deres egen lille stald, hvor de sover. Hej. Goddag. Hej med dig. Se, den er blevet lidt rød ved munden. Den har nok spist mange ting. Mia. Så.
Der var stod i denne overvåret. Der var ikke nogen, der kunne røre, at de skulle passe ud.